Hej alle sammen og glædelig 1. december og glædelig 1. advent. Tænk, det er både 1. december og 1. advent i dag. Og Sofia, du har lagt dine gaver fra under munden og træet. Ej, hvad for en starter du med at åbne? Nu har jeg allerede åbnet en. Det var den her. Hyggestrømper! Ej, hvor hyggeligt. Ja. Jeg håber ikke solen generer dig for meget. Ej, den er godt nok skarp i dag. Ja. Den her. Ja, så må du åbne den. Spændende. For din veninde der. Ja. Og Carly også givet dig advent på bordet der. Ja, men jeg gav hende jo en juleklæde. Det er rigtigt. Et neglesæt. Ja. Fordi jeg laver negle. Det gør du nemlig. Det hører så til det her. Kan jeg regne ud. Tror der er nogen, der har luret igennem papiret. Er den der fra Carly, du åbner nu? Mm. Ja. Ej, hvor sødt. Ja. Yeah. Det er lidt spændende, ikke? Ej, der er kagekoner og kagemænd på. Mm. Okay. Ja. Der er flere det er hyggestrømper. Min. Nå, nogle andre hyggestrømper. Ej, hvor godt. Det var ikke dem, der var på. Nej. Ej, hvad er det her? Ej, hvor sødt. Du elsker hyggestrømper. Nej, det er der chokolade og ting og sager. Hvad er det? Ej, der er noget i Sofia. Ej, det er da en figur med en bamsetøj. Med en næsehue. Åh, hvor er sød. Åh, ej, det var sødt, Sofia. Tak, Carly, hvis du så med. Og det ved jeg jo godt, hvad jeg. Du har luret lidt igennem gavepapiret, hva' Sofia? Forresten, du kan måske pakke den der ind, fordi jeg har allerede læst, hvad der står. Hvorhen? Pakken, hvor er sådan en. Ej, det er med julegaven, der er kommet. Dig. Du må ikke gå dig, og kigge på de gaver på bordet, Sofia. Det var, fordi far satte en podcast med det der kamera på, og så kiggede jeg, og så stod der en egen star. Du må ikke gå og lure. Sofia er så virkelig en lure, jeg ikke får pakket hendes julegaver ind endnu. Men der står noget på kassen. Går det, hvis der stod en kæmpe kasse på bordet? Ej, det er rigtigt. Hvis der stod fedt af BR eller et eller andet andet, da jeg var barn, ville jeg nok også lure det. Hvad er det, Sofia? Det er et sæt. Det er noget, hun har ønsket. Det er et sæt til, at jeg kunne lave franske negle. Hun elsker at lave negle for tiden. Det er bare lige det store hit. Må vi prøve at se? Mm. Så jeg har jo ikke så meget forstand på det. Color. Men bliver det til franske negle, det der? Ja. Nå, fint. Color code. Ja, men det var jo så dine adventsgaver. Mm. Ej, hvor er de gode, var Sofia? Wow, wow, wow. Hva? Det var da. Det var dejligt, var Sofia? Gode gaver. Ja. You're welcome. Og jeg har været så heldig, at jeg simpelthen har fået en julekalender, Nadja. Ej, det er simpelthen så sødt. Så nu skal jeg til at åbne denne her gave. Jeg har fået så mange gaver, Nadja. Jeg har 24 pakker. Så jeg starter med den her, så vil jeg åbne en hver dag. Tusind tak, Nadja. Ja, jeg skal så til at åbne den her fra Nadja. I kan se under træet. Der ligger der 12 gaver. Derover ligger der 12 gaver fra Nadja. Alle de røde pakker fra Nadja. Det er ikke sødt. De røde pakker fra Nadja. Tænk, at hun har lavet 24 pakker til sin mor. Nadja, hvor er du skøn. Men jeg kan altså også Nadja en pakkekalender med 24 pakker, uden at vidste. Og aldrig set Nadja så glad. Og taknemmelig. Så jeg tænkte bare, at hun skulle ind tilbage, uden hun vidste. Så vi har begge to givet hinanden 24 pakker. Nå, Nadja, nu åbner jeg denne her. Og jeg har ingen anelse om, hvad det er. Åh, hvor er den sød. Åh, jeg mangler også juledåser, Nadja. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen. Tusind tak. Ej, den er jeg altså virkelig glad for. Ej, hvor er den sød. Tak. Ej, prøv at se, Sofia. Julegodter leveret med kærlighed. Ej, hvor er den sød, Thomas. Ej. Ej, vi skal jo også bage her i næste weekend. Så. Det er rigtigt. Hvor er den sød. Fik du åbnet dit neglesæt, Sofia? Må jeg prøve at se dig? Ja. Ej, det var ikke det. Det var det andet, du har under bordet. Nå, det her. Det lille neglesæt. Mm. Ej, så skal jeg ikke flere kvart med. Må jeg prøve at se farven, Sofia? Mm. Var det franske til franske negle? Den ser bare lyserød. Ja. Jeg troede, franske negle, det var med hvid kant. Ja, den er jo lyserød. Og så kommer den hvid kant. Nå, okay. Okay, ej, det bliver også flot. Det gør det. Mm. Helt sikkert.
Det er så dejligt at komme hjem til mor og far igen. Det er så dejligt. Ja, og vi er ved at lave æbleskiver og hygger lidt her. Det er jo 1. december og 1. advent. Er det gået godt med hundene, Nadja? Det tror jeg, det er ikke mig, der passer. Nej, det var Michelle, men det kan godt være, du lige har snakket med hende. Ja, jeg har også skrevet til Michelle. Hun skrev, at du gik stille og roligt. Det skrev hun i hvert fald i går. Sofia, vi skal jo tænde dit kalenderlys. Og vi har simpelthen dækket op her, til vi skal have æbleskiver og hygge, og der er en lille slikstok. Og så skal jeg jo tænde det her kalenderlys, Sofia har lavet. Og Sofia... Det er jo 1. december. Ej, det er flot. Så skal vi rigtig hygge med Nadja, Brian og Holly, og vores hunden er kommet hjem. Og de siger lige Grinchen derovre, hvis det larmer lidt, så de er ved at se julefilmen. Sofia, vil du så lige tænde dit lys? Det bliver altså ved at gå ud. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved det ikke. Vil du tænde dit fine kalenderlys? Det blev bare ved at gå ud, da jeg tændte før. Måske skal man bare holde den lidt længere, når det er første gang, man tænder det. Ej, hvor er du god. Det er altså virkelig fint, skat. Har du det bedre? Ej. Nej, så fik jeg lidt slå i dag. Så er der simpelthen æbleskive hygge her. Er det ikke hyggeligt, Holly? Jo. Nej, hvor hyggeligt, hva'? Ja, det er da hyggeligt. De er faktisk virkelig gode, de æbleskiver. Ja, ja. Æbleskiver. Kan I lide dem? Æbleskiver? Ja, det kan vi da, Susanne. Så blev det simpelthen 2. december i dag, og jeg skal åbne en gave fra min julekalender. Jeg glæder mig så meget. Og Sofia er hjemme i dag. Hun er desværre syg. Ja, fint nok. Går det lidt bedre? Mm. Har du fået åbnet din julekalender? Ja. Ja? Var der en god ting i? Mm. Det var godt. Jeg ser lige, om jeg kan finde nummer 2. Åh, oh, den er lige der. Ej, hvor spændende. Så prøver jeg lige at åbne den her med en hånd. Hvad mon der er i, hva' Sofia? Åh, hvor ser det flot ud, Sofia. Wow, jeg tror sørme, det er en stor, flot spænde. Ej, hvor er den bare flot. Ej, den er jeg altså glad for. Tusind tak, Nudie, hvis du ser med på den her video. Og nu skal jeg da lige prøve at have den i håret, så kan I se lige om lidt. Så prøver jeg altså lige den her super flotte spænde, jeg fik i min pakkekalender. Hvor er det hyggeligt, det der med at åbne pakkekalender hver dag. Det har jeg ikke prøvet mange år. Det er simpelthen så dejligt. Næsten som at være barn igen. Og glædelig 2. december til alle sammen. Så. Men tak fordi I så med på den her video, og som sagt, rigtig glædelig 2. december, og jeg optager sådan løbende, hvad vi pakker ud. Så husk at abonnere på vores kanal og hold øje, fordi der skal nok ske noget. God dag. Hej.